Jeg så ikke, du trykkede. Vi kører. Godt. Vi bruger energi til alt. Fra transport til produktion og til når vi skal bygge ting. Og over 80% af den energi, vi bruger, kommer fra at afbrænde fossile brændstoffer. Ja, og fossile brændsler, det er sådan noget som olie og som kul. Og kul, det dannes af planter og andre organismer, som fanges under jordens overflade. Med tiden bliver det først til tørv, og så efter længere tid til kul. Så kul, det er faktisk en oversigt over de arter, der har levet på jorden for millioner år siden. Så når vi afbrænder kul, så afbrænder vi og udvisker også vores egen naturhistorie. Og ikke nok med, at vi udvisker vores historie, vi er faktisk også i fuld gang med at udviske vores fremtid. Alt liv på jord, det er lavet af kulstof. Og når vi så afbrænder kul, så afbrænder vi den kulstof af fortidens organismer i form af CO2. Og den her CO2, den ligger sig som en dyne rundt om jorden, og så virker det ligesom glassene i et drivhus og varmer vores klode op. Og ved at varme kloden op, så rykker vi også betingelserne for vores egen eksistens. Ja, fordi vores eksistens og de livsvilkår, som menneskeheden lever under, det er fremkommet ved et 1000-årigt samspil med naturen, som vi er en integreret del af, og med naturens ressourcer. Og vi har brugt de tusindvis af år på at lære naturen at kende. Og uden naturen, så uddør vi. Så hvordan kan vi vende vores afhængighed af fossile brændsler i tide? Hvis det skal kunne lade sig gøre, så er vi nødt til at producere energi på nye måder. Ja, og her så tænker jeg, at det liv, som der er på jorden, og som har været, og som for millioner år siden er blevet til kul, det er jo fremkommet ved solens energi. Er der muligheder for at bruge solens energi på nye måder til at skaffe energi i vores fremtid, så vi ikke skal bruge kul og olie og andre fossile brændstoffer? Man kunne jo prøve at kopiere solen her på jorden. Og hvis det skal kunne lade sig gøre, så skal man selvfølgelig først forstå, hvordan solen virker. Og det gjorde vi faktisk for lidt over 100 år siden. Solen virker ved, at 2 lette atomkerner smelter sammen og bliver til en tungere atomkerne og frigiver store mængder energi på den måde. Og det er en proces, som vi i dag har teknologien til os at bruge til at skabe energi til os her på jorden. Det er bare ikke lykkedes at skabe et overskud af energi endnu, men vi er rigtig, rigtig godt på vej. Og du startede jo med at sige, at vi skal bruge energi til alt. Den energi, som menneskeheden har haft gavn af indtil videre, den har vi fået fra jorden og dens ressourcer. Men nu, så fremadrettet, så bliver vi nødt til at kigge opad i himmelrummet til solen og til universet for at få fremtidens energikilder.